sammen, det er godt at være tilbage med kendte vlogger. Hey! I dag vil jeg gerne præsentere jer for Viggo Breaker. Han er her vist lige om lidt. Han skulle vist meget snart være på vej. Nå, der er du! Åh, for sit! Skal vi danse sammen, smukke? Yalla, habibi, yalla, habibi. Yalla, habibi? Viggo, jeg skal lige have taget nogle billeder af dig til min log. Det er bare lige en procedur, jeg skal igennem, du ved. But first, let me take a selfie. Kiss me. Så Viggo, vi er færdige nu. Skal vi ikke lege? Skal vi lave parodi af Carol? Jeg vil gerne have, I liker den her video with your musik. Åh gud, ikke med om de dage, hvor man bare scrollede og scrollede igennem sin newsfeed og kun så Carols klamme ansigt. Like det her, hvis du har to shit nipples. Altså, nu vil jeg nødt til at sige, hvad med dig selv, men hvad med dig selv? Skal vi ikke lege noget andet i stedet for, Viggo? Hvad med at twerk? DJ Turtle! Hvad er det, laver? Far, du kan ikke høre mig, vel? Hvad med noget karate-træning? Kan du finde ud af at lære mig det? Ham der kigger rimelig ondt på mig. Det er sgu da dig, der har sat mig til det her lort. Hvad fanden er det der med karate at gøre? Jeg tror, jeg vil sige hej for nu, min dreng. Har du noget, du gerne vil sige til folk, inden du går? Jeg har et ret så stort projekt kørende. Og det skal I glæde sig, at det kommer til jul. Og... Ups! Der kommer vist ikke noget nyt projekt til vinter alligevel. Okay, okay, Morten. Nu skal jeg nok være sød. Fortæl frit fra hjertet, hvad du føler, du er. Jeg er den største rapper i hele verden. Nej!